Onsdag den 29. september blev tidligere regionsrådsmedlem og nuværende formand for Socialdemokraterne i Køge, Tommy Kamp, idømt 20-dages betinget fængsel for spirituskørsel. De 20-dages betinget fængsel kan aftjenes med 30 timers samfundstjeneste. Derudover er Tommy Kamp dømt til at betale en tillægsbøde på 12.500 kroner. Tommy Kamp er ubetinget frakendt føreretten i tre år fra december 2009. I retten i Roskilde modtog Tommy Kamp dommen uden tøven, og han vil nu endelig blive kontaktet af Kriminalforsorgen i Midt- og Vestjylland for nærmere aftale vedrørende afsoning af samfundstjenesten.